Jeg hedder Kuram Jamil, og jeg er en af medgrundlæggerne af Area 9 Lyceum. Hej, jeg hedder Jan. Jeg arbejder for den danske virksomhed Area 9 Lyceum, hvor jeg har ansvaret for det projekt, der hedder Mod på Matematik. Det er en digital, adaptiv læringsplatform, hvor børn og unge fra 6. til 9. klasse kan træne deres matematikfærdigheder. Når man taler om adaptiv læring, så tænk på den bedste lærer, du har haft. Hvad er det, vedkommende er god til? Det er at finde ud af, hvor din stærke side er, hvor din svage side er, og så fokusere på at gøre dig stærk på dine svage sider. Det er det, vi gør meget skaleret med computerteknologi. Så vi gør det, en rigtig god lærer kan gøre, men gør det til rigtig mange mennesker på en gang. Fra børnens side er det sådan, at de bare skal logge ind med det password og e-mail, de har fået den boligsociale rådgiver. Når de logger ind, så vil der ligge noget materiale på et digitalt dashboard klar til dem, og så klikker de på det og går i gang med at arbejde. De vil med det samme opleve, at platformen tilpasser sig deres niveau, og de vil med det samme opleve, at de får den hjælp og vejledning, som de har brug for at komme hurtigst og bedst igennem materialet. Det kan sådan set være alle områder, men matematik ved man fra forskning er en virkelig vigtig faktor for din udvikling senere i livet. Det kunne også have været dansk, men vi starter med matematik, fordi at det er noget, vi alle skal kunne. Det, der gør Mod på Matematik-projektet helt unikt, er, at vi får fat i en målgruppe, der ofte ikke synes, at matematik er det fedeste i verden, men som faktisk virkelig har brug for hjælp og vejledning til at komme igennem det, og til at få de resultater i grundskolen, der gør, at de kan komme videre på en ungdomsuddannelse. Det må man sige har været en succes, fordi vi ikke alene kommet videre fra pilotstadiet, men vi har bredt os fra et boligområde til rigtig mange boligområder, og nye idéer omkring, hvor man ellers kan bruge den her metode, er påbegyndt. Der er ikke konkrete nye projekter endnu, men de er sådan set på vej. Så det kan man sige, at det har været en succes.